Nu skal vi spille Himmel og Helvede. Og det er sådan et spil, hvor det gælder om at være over i himlen derovre på den her side af banen, mens at de andre de er over i helvede det her over på den her side af banen. Man er sammen i dubbeltpar. Det fungerer på den måde, at jeg skyder bolde ind heroverfra. Jeg saver bolde ind til dem, der er udfordrere. Så går duellen i gang. Vinder man duellen, så rører man over i himlen, bytter plads med dem, der var derovre. Men hvis man taber duellen, så må man bare ombage i rækken og vente, til det bliver ens tur igen. Vinder man til gengæld duellen herovre på himmelsiden, så scorer man et point. Og de her pointer skal man samle sammen, fordi når tiden den stopper, så er det det hold, der har scoret flest point over i himlen, der har vundet spillet.